Hej sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg simpelthen vise dig, hvordan du laver dit helt eget logo i Photoshop og Cinema 4D. Nu vil se, så er mit Photoshop her, og jeg ved ikke, hvad der er sket herovre. Der er sket en fejl, men det fungerer, som det skal. Så jeg file new, og så vælger jeg bare den størrelse, jeg gerne vil have. Og så kunne I begynde at sidde og tegne det op, eller sådan noget. Men jeg tager bare min tekst her, skriver et stort D, for eksempel altså stort D, stort D. Den fatter en arter, den her. Prøv igen. Et stort D. Prøv igen. Stort D. Sådan der. Det var mit tastatur, der ikke var slået til. Det er fandme nederen. Men så har vi det D her. Det er jo, altså, det D der, det er jo ikke særlig pænt. Så vi kan sådan se det. Ja, vi kunne også godt tage en dame og se det, men det ved jeg ikke. Der er alle mulige sådan forskellige normalt også. Men jeg tror faktisk bare, vi tager den der. Og så trykker vi herude på den her lille tryllestav. Det kan også være, den sidder på den der, men så tager vi bare ned på tryllestaven. Så trykker vi på den der. Den har jeg ind, højreklikker og trykker Mark Walk Patch og OK. Og så går I herop, siger eksporter den der, siger OK, Walk Patch, og så gemmer I den. Men jeg har allerede en gemt, og det er også med et helt andet D, så det tager vi. Nej, det vil jeg faktisk ikke. Se, det er det her, jeg snakker om. Det er sådan det, jeg har. Jeg kan bare ikke huske, hvad fonden den hedder. Det irriterer mig helvedest. Vi kan lige åbne her, og så kan vi bare lige gå... Nå nej, det er rigtigt. Den ligger lige der. Den ligger lige der. Hvis der kommer en eller anden brumlyd ved mikrofonen på et eller andet tidspunkt, så beklager jeg altså virkelig, og jeg ved, det er fucking irriterende at høre på. Men der er ikke lige så meget lige at gøre ved det lige nu. I hvert fald. Så ja, nu venter vi ellers bare på, den åbner. Det er mega simpelt at lave det her logo her. Altså du kan sidde og tegne noget op. Altså, ja. Jo, så er vi simpelthen kommet ind. Hvis vi så tager og fjerner den der, den der og den der. Det er jo ikke vores logo. Der skal nok ligge til link til description med den her, for at I kan downloade den, så jeg lægger den op på Mediafire. Men vi vil gerne åbne den, der hedder Ultimate 1 AES. Jeg har lige rådet jer til at fjerne alle dem her også. Okay, det er fjernet for jer. Det er bare en masse vinkler, og I har ikke en skid at bruge det til. Men så har vi simpelthen vores D her. Og så tænker jeg nok, jamen, det der, det ser ikke fedt ud. Altså, bare nogle streger, det ser ikke godt ud. Så går jeg her, tager den der, eller tager en anden en. Det synes jeg, det er lige meget. Så den der nedenunder, der. Og så skal vi så lige kigge. Det er så den der, vi skal have fat i, og så kan vi så lave den lidt tykkere. Det skal vi i hvert fald have. Og så skal vi så have nogle caps på. Fill caps og fill caps. Og så kører jeg lige dem her lidt op, så de får en større kant, så det ser lidt bedre ud. Og så trækker vi simpelthen den her ind på, og den her ind på. Og så går vi herned og siger R. Et stort R, husk det. Sådan her. Så er der lys på, og det hele. Og de har hvad fanden? Lol. LOL! Hvad fuck? Underligt. Og den kom. Nå, men hvad? Nå, den er bare dernede, okay. Så kan vi lige zoome lidt ud, fordi den skal lige drejes lidt.
I skal sgu ikke spørge mig, hvorfor den er dernede. Det ved jeg sgu heller ikke. Det er i hvert fald åndssvagt. Sådan der. Og så kan vi lige prøve at gøre sådan der. Så skal den lige loade det. Sådan der vil det så komme til at se ud. Og så vil jeg så sige, at der er jo ikke, altså lyset det rammer jo ikke rigtigt, vil jeg ikke sige. Det ser heller ikke fedt ud, fordi det kommer ikke rigtig sådan op i den der glow hernede. Men ham der har lavet det her, han har lavet et fedt nok en, men den skal jo længere op her, den her. Måske ikke lige så langt op, der er 4 og 4. Lidt ned. Lidt mere ned. Okay, vi siger 98 der. Okay, 136. Lidt op. 200. 200. Sådan der, ja. Køber den her lidt op. Bare sådan helt random, bare køre det op. Og så vil jeg sådan set egentlig bare lige lave lidt om her. Så kan I lige slette dem begge to igen, og så dobbeltklik her på. Og så sige den her, der hedder bum her. Der går i. Nej, okay, vi tager sgu ikke den der. Vi tager den her. Vi tager den, der hedder bum. Så siger I load billede. Og så vælger I den fil, der jeg har lagt op. Der ligger nemlig sådan en der i. Ja. Og så gør vi sådan her. Så trækker vi den her derind. Og vi trækker den her derind. Og så siger vi jo som før. Stort er og lidt til. Og what? Sådan der. Okay, vi skal lige have den kørt ud her. Men jeg synes bare stadigvæk ikke, der kommer nok lys på. Og det irriterer mig helvedes til. Så jeg tager sådan en her. Så fik vi noget mere lys på. Så lige med at få den rettet til her. Sådan det egentlig også ser fedt ud. Fordi så skal vi nemlig kunne se kanten her. Og så går vi herop, trykker Ctrl-C, Ctrl-V. Og så vælger vi lige sådan en der. Så skal vi så køre ud igen her. Sådan der. Okay, det er jo lige lovligt langt den. Så prøver vi lige at lave en visning af dem. Det der, det synes jeg faktisk ser ret fedt ud. Og så kan I selv ligge og rode lidt med det. Og render-indstillingen heroppe skal I helst ikke røre ved mindre I skal fjerne den der. Det kan godt være, hvis det tager for lang tid. Men det vil jeg lade være med, og så skal I gå ind i save, og så skal jeg lige vælge et sted på skrivebordet, jeg gerne vil gemme den, og så siger vi bare testlogo. Testlogo, ja okay, vi kalder det bare testlogo. Det er lige meget. Testlogo. Så,
og så trykker I herop, og så render den, og så vil jeg ellers bare sige tusind tak, fordi I så med, folkens. Det er sgu dejligt, at I siger med, og hvis I gerne vil have flere af dem her, så giv det et like og sådan noget. Vi ses. Hej hej.